Så ved jeg, at jeres vikar, I kender næsten, kender dem alle sammen. Det er Jeppe, han har lyst til at sige noget til jer. Som jeg nok ved, så stopper jeg i dag. Til det formål, der vil jeg gerne sige tak. Men jeg er rigtig dårlig til at holde tale, så jeg har spadet en lille gangster-rap til jer. Det er sidste chance for at gøre grin med mig, fordi jeg kan se, at det er gammel teksten. Men nu prøver vi, og det er både til elever og lærere, og jeg skal komme efter jer. Lad os gå ind. Den skal lige starte på ny. Lidt højere. Alt for tit får folk først roserne om deres kiste, hvor de ikke længere selv kan duften, og så er det lidt for sent at vise det. Og jeg skyder rigtig meget til rigtig mange, så lad mig brede et enkelt ord ud, råber en hel sang. Og ordet, det er tak, for jeg vil bare, for jeg vil bare sige tak. Tak for blod, sved og tårer. Tak for grå hår og migræne. Tak for en dream team af løn, ikke at turde tro, at jeg kunne tjene. Tak for, at jeg kunne være jeres gæstelærer. Både til kontoret og til elever og til lærere. Jeg siger tusind tak, fordi I har gjort mig til grin. Og det mener jeg sgu. I har pisset på mig, så jeg lugter af urin. Jeg har råbt og skræddet. Jeg har været blid og sød. Jeg har endda oplevet en elev, der har prøvet at spille død. Mumia, han er kun sort. Jeg er kridlød. Det er rigeligt godt makkerpar. Vi har sgu haft en fed tid. Tak. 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 Jeg har oplevelser for et helt år. Jeg tjekker lige mit ur, fordi det føles som om, jeg startede i går. Ved at være dum i fuld dagslys, 500 timer uden at aflyse. Det var ikke rock'n'roll, det var fucking folkeskole. Og 600 børn på et helt år, det er ikke for børn. Du. Jeg klæder teksten. Showtime kl. 10 i morgen. Og alt fra elev til lærer til sekretær og bedeller, I har været bindegale. Derfor denne takketale. Tusind tak. Tusind tak. Tusind tak.